Yeah, I think if you're an existing customer, why should you come to this event? Learn from SuperOffice about the future, what's coming, what are we thinking about the future. We also talked about our ambitions, visions, goals. I think it's very important for them to be acquainted with it. Just as important as we need to know the same about our customers. If you're an existing customer, I think it's very motivating. Vi har primært valgt SuperOffice, fordi at vi er blevet en større virksomhed, hvor vi har fået flere ansatte, og hvor vi alle sammen har siddet og arkiveret alle mulige forskellige steder, så arkiverer vi alle sammen lidt fremadrettet fælles i SuperOffice for at få lidt mere struktur på virksomheden. Jamen, vi også har mange kunder, kan man sige, så er det også nemmere at få dem centraliseret lidt i det her program, eller den her platform online, så vi har styr på og ligesom også skal overlappe hinanden, og ikke alle er internt i virksomheden. Stå og snakke om, at vi er lidt interesserede i det her med at kunne spore dem, der besøger vores hjemmeside især, for at kunne se, hvilke virksomheder er det, de kommer fra, og hvorfor kunne de være interessant for os, og hvad kan vi gøre for at få præciseret lidt mere, at hvorfor det er dem her, der besøger os, og hvordan. Muligheden for de her mange forskellige apps, der bliver udviklet af tredjepartsfirmaer, gør, at det er enormt fleksibelt og nemt at skræddersy sin CRM-løsning til vores virksomhed og til de ændringer, vi er igennem, og også kommende forandringer, der vil komme i fremtiden. Tænk, det her, det er inspiration. Der er ingen, der er tvunget til at købe noget, men der sker rigtig meget på teknologifronten. SuperOffice udviklere kan rigtig mange fede ting, og alle app-partnerne kommer med nye ting, der ikke er set før. Hele budskabet fra start af har været, at vi står aldrig stille. Vi er altid i udvikling. Vi er altid i gang med at rykke os et eller andet sted hen. For hvad er alternativet? Og det synes jeg er vigtigt, at vi husker, at det er faktisk inspiration og viden, vi søger sådan en dag som i dag.